Huset. Det er det her nede, mig og Andreas, vi sad. Kan du huske, da vi startede i klassen, ikke også? Så skulle vi have noget med klassen. Hvad hedder det? Og ned og spise noget brunch eller sådan noget. Smagt og røver. Snakker du til mig? Ja, for helvede. Nej, det var ikke her. Jo, så købte jeg ned, ikke? Og så sad der bare sådan mange mennesker, og så ved jeg, og så prøvede vi at lave sådan en ting på bolden, du ved, Max en. Hvad skal vi være? Max. Det skal være ultra G. Dreng. Marienlunde Skov, ultra G. Ultra G. Der er så mennesker derude, hvad skal vi gøre? Det går vi lige ud. Vi brænder. Nej, skoven er stor, vi går bare lige ud. Vi giver ham ansigt. Miki, hvad skal vi give dem? Vi kan også hoppe der. Ja, okay. Okay, der er faktisk en kæmpe stor køkken, der er lavet sådan en træsvarme, men det er det dig. Det er sådan lige dig. Har du prøvet før? Kulden! Mikkel. Hvad med det her? Vil du ikke Max rulle for de der solbriller, der var ved ude i kanten? Jo, okay. En af mine venner på min skole har lige fået dem på et profilbillede. Jeg siger gør det. Det er jo så dumt det her. Jeg siger gør det. Jeg stod dit. Ui, du, hvis du står jeg flænger. Jeg folder din. Okay, jeg prøver det der. In the clown. Er det kun noget? Lige om lidt. Siger det bare. Lige om lidt. Nej. Har du havngevær? Jeg tror, det knirker lidt, ikke? Nej, det er det, jeg prøver. Det er ikke så det her. Ja, okay. Andreas, min taske, jeg flækker dig. Nej, du vil ikke tage... Lad være, dude, jeg har min computer. Dude, nej, til min taske af. Dude, du skal begynde at lave dirt drive. Støj ud. Nej, jeg kan ikke komme op på det. Jo. Jeg prøver. Det er altså... Op for helvede. Dumt. Nej, jeg gør det ikke. Hvad er du i gang med at hoppe over den der, eller hvad? Hallo, okay, der er en meget stor etisk begynding der. Lad os gå derover. Så om det altid sker noget, ikke? Hallo, vi går den vej. Derovre tager en gynge. Nu løber vi jo. G. Men ikke ultra G. Hvor okay, Du tager den lidt i, okay, var der? det er swag. Wow, knejler over det hele og mudder. Det er okay, ulækkert, det her. Det er næst. Var det ikke her, jeg tror, det mudder i de her sko? 2 gange? Nej. Nej, det var en gammel by. Det var en gammel by. Det var så sjovt. Noget! Du skal jo sagt, at jeg skulle til Brian med det. Det skulle du tænke. Nej, jeg kunne sgu ikke. Hvorfor ikke? Jeg havde regnet med, at det ved jeg ikke. Nej, vel? Du vidste, vi havde penge. Du vidste, vi ledte efter nogen. Du vidste, at vi snart fik noget. Jamen, det vidste jeg godt, men jeg havde sgu ikke... Jeg havde måske havde det som, jeg havde ikke regnet med. Nej, men hvad regner du så? Helt seriøst. Jeg regner på, at måske P-planen havde sagt, jeg kører ikke lige der og ned mere. Og så kunne du bare sådan, det er ulækkert. Hvad laver vi? Lav et. Vi laver noget lige her. Okay. Hvad laver vi? Hvorfor står vi aldrig i feltvandet? Det er okay. Hvorfor træder vi også alle i de klamme? Der er en træstamme herinde. Træder udenom. Der kommer så mange iler på mig. Mærk det. Det er okay. Hvorfor tager jeg lige gummiståle på, når vi er sådan her? Nej, det er okay. Kom her. Der er en post lige her. Ja. Det er på her. Okay, vi er på igen. Det ser jo helt være sådan den der på en stil. Okay. Anything he could do to get the respect back in his eyes of his crew. Jeg synes, det siger godt. Det kan jeg rulle, hvis jeg kan gøre noget som helst. Det kan ikke. Jeg er bange. Det er ikke fyldt igen. For 200 grøn vip.
Okay, jeg kan ikke sidde på det her. Der er myrer og insekter, det er sådan hjem. For 200 gram. Ja, det gør det. 200 gram. Ej, det er dumt, det der skud igen. Bare stå op og mix her. Det er 212, mand. Vi kan godt rulle en